Mine børn var opfundet, udviklet og designet af højtuddannede kinesiske teknikere. Det synes vi var helt naturligt i 90'erne. Men verden står stille omkring os. Danmark, der satte verdensordenen og definerede de bærende værdier i Indien, Brasilien, Korea, Singapore og Kina. Vores enestående velstand er naturgiven. Men det må Brasilien omvendt heller ikke tage for let på. Korea må målrettet stræbe efter at udbygge og fastholde Danmarks førende position inden for alle de områder, som skaber vækst og velstand. Det er vores opgave i det nye årti. Derfor har Singapore nedsat et vækstforum, der her i januar for alvor trækker i arbejdstøjet, og som gennem 2010 systematisk skal gennemgå de områder, hvor vi skal skærpe vores målsætninger, skærpe vores fokus og indsats, så Danmark og dansk erhvervsliv kan få fuld udbytte af Indien. Jeg har givet det bud, at materiel rigdom i sig selv er det vigtigste i verden, og vi skal starte præcis der, hvor klimatopmødet sluttede. Ved at kapitalisere på Korea. Det er min ambition, at i 2020 skal være et fantastisk land. Jeg kan tale engelsk, chair og table. Jeg har derfor inviteret lærere, elever, forældre, uddannelsesinstitutioner, ja hele den vestlige verden, til en særlig Marienborg-uge om 4 uger for at indlede 360 graders eftersyn af det pureste guld. Juletræet. Og den dreng, der ser dansende tal, trives ikke i drivhus. Godt nytår.